Hej, jeg hedder Christina. Jeg er bibliotekar på Vejen Kommunes biblioteker, og jeg er blevet bedt om at komme med nogle anbefalinger på nogle rigtig gode bøger, som jeg tænker, I måske godt kunne tænke jer at læse. Den første, jeg vælger og har valgt at tage med, det er den tegneserie, der hedder Moimis. Og her er de første tre i serien her. Og måske kender I dem allerede, men hvis ikke I gør, så synes jeg bare, at I skal skynde jer at få fat i den. For man følger den her kat, der hedder Moimis, som synes, at det er bare uretfærdigt, at Sivert, dens ejer, dreng, han bare giver den skylden for alt, så den store mål i livet er, Sivert skal dø. Så det handler om, at den bare laver alle mulige fuldstændig fjollede planer for, at den skal dræbe Sivert. Og så får den hjælp af sine allerbedste venner, som er Osemus, det er en død mus, der svæver. Så har den Killerkaren, det er en dræberhund, der faktisk overhovedet ikke kan lide at være en dræberhund. Eller en kamphund hedder det. Og så Mickey Mops, der bare spiser alt, og hvis ikke den kan spise det, så tisser den på det. Og så prøver, og det er det, de handler om, og de er så sjove. Og I skal være forberedt på, at når I sidder og læser den, så kommer I til at grine højt, så I skal sætte jer et sted, hvor I tænker, det er okay. Og ellers så også bare læs den sammen med og sammen med jeres forældre, fordi det, man synes også, den er sjov som voksen. Så det egentlig kan læse sammen. Men det er i hvert fald hyldemor som tegneserie om Moimis. Den næste bog, jeg har taget med, er også en tegneserie, fordi jeg elsker tegneserier. Det er de sjoveste bøger at læse, hvis jeg skal sige det. Og det er bøgerne om Mørkets Fyrste, Praktikanten. Og i dem her, der følger man den her et lille væsen, som man ikke helt ved, om det er et menneske eller hvad det er, fordi han har altid maske på. Men hans største drøm, han skal finde et arbejde, og han ved ikke rigtigt, hvad han vil lave. Så han tager ind på jobcentret, og så finder han ud af, at han kan jo komme i praktik som Mørkets Fyrste. Han skal være det ondeste af det onde. Og så, det bestemmer han sig for. Det er simpelthen det, han skal være. Så det gør han jo, og får nogle håndlanger, der skal hjælpe ham med at blive ond. Og han kidnapper prinsessen, som faktisk synes, det er ret fedt at blive kidnappet. Så hun ødelægger alle hans onde planer. Fordi kan man være ond, hvis den, man kidnapper, synes, det er fedt at blive kidnappet? Og så det var alle mulige tossede ting, han kommer ud for i sit forsøg på at blive den nye Mørkets Fyrste. Om det lykkes for ham, det vil jeg selvfølgelig ikke sige nu her. Der bliver jeg jo nødt til at læse tegneserierne for at finde ud af, om han får held af at blive Mørkets Fyrste. Og nu bliver det blodigt. Bliver det rigtig blodigt. Fordi hvis der er noget, jeg også elsker ud over tegneserier, så er det zombier. Zombiebøger, zombiefilm. Når jeg altså tør at se dem og læse dem, fordi de er også lidt uhyggelige. Men nogle af mine yndlingsbøger i vores børneafdeling, det er de her zombier og bøger, Nicole Boyd Rødtnes. Nogle af jer har måske allerede læst dem, eller i hvert fald hørt Nicole selv snakke om dem, når hun har været på besøg. Men hvis ikke I allerede har læst dem, så vil jeg helt klart, og I godt kan tåle de her bøger, der bliver lidt blodige og lidt uhyggelige, så vil jeg helt klart anbefale dem. Hvis I har læst dem, så læs dem igen, fordi de er så fede, og dem kan man læse mange gange. Og det er jo det her hele univers med, at zombievirusen er kommet. Og i de første serier, dem der bare hedder zombier, der følger man to søskende, der skal prøve at overleve. De bor i sådan en camp, hvor den ene hun arbejder på hospitalet og prøver på at se, om man kan finde en kur for det her zombievirus. Og den anden han tager ud for at bekæmpe, når zombierne angriber. Men det er også ham, der skal ud og finde mad og alt sådan noget. Så det er sådan meget kampen om at overleve i en verden, der er inficeret af zombier. Og så er den her, vi kan se nogle af billederne, hvis I kan se, de er meget, meget voldsomme. Eller ikke. Det kommer an på, hvad man er, i hvert fald. Hun siger selv, at hun er inspireret af den serie, der hedder The Walking Dead, som nogle af jer måske også har fået lov til at se. Og der er også alt den med, hvordan en serie, der foregår i en zoologisk have, hvor det er der, at de har forskanset sig, altså da virusen kommer. Hvor man så kan forestille sig, at det altså ikke kun er mennesker, der kan blive zombier, men også dyr. Så det kan jo også give nogle spændende ting. Og sådan noget. Så det er meget spændende. Så har jeg taget nogle bøger med til dem, der godt kan lide computerspil. Det er serien Battle Royale af Michael Kamp, hvor nogen kender, og vi vil meget hurtigt godt kunne se, det er Fortnite. Så hvis man godt kan lide at spille Fortnite, så vil man helt sikkert godt kunne lide de her bøger.
Men også selvom jeg har aldrig prøvet at spille Fortnite overhovedet, jeg synes også, det er utroligt spændende. Så det er ikke noget krav, men det er i hvert fald tydeligt det, de er inspireret af. Men i stedet for, at de spiller et computerspil, så handler det simpelthen om, at man følger en dreng, der vågner en dag, at så sidder han på et fly, og han er sådan lidt, hvad sker der lige her? Jeg var lige ved at se, om jeg kunne finde et billede af, at han sidder i flyet, det, for det mente jeg, der var, det var der så ikke. Han sidder i fly, og så opdager han, at de alle sammen er klædt ud og ligner noget fra sådan et computerspil, men det er bare i virkeligheden, så de bliver droppet ud over en ø, og så handler det simpelthen om, at være den, der overlever. Så det er også en meget, meget spændende og lidt voldsom, men ikke sådan alt for slemt, så man kan godt læse med det der. Men det simpelthen bare er, hvad sker der lige, hvis man propper 100 børn på en ø, og så gælder det om at være den, der overlever til aller sidst. Og er der måske også andre ting på den her ø, der er ude på at sørge for, at det ikke er alle, der overlever. Hovedpersonen hedder Jonas, om det er ham, der overlever. Det må jeg jo læse bøgerne for at finde ud af, for jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at fortælle det. Og så for at tage noget, som også lige kom lidt tilbage væk fra det der meget uhyggelige igen, så har jeg taget endnu en hyldemorsom bog med, for dem kan jeg godt lide. Det er En træhule på 13 etager af Andy Griffith. Det er en hel serie, som bare bliver vildere og vildere, og titlen hedder altså noget med En træhule på x antal etager, og der kommer flere og flere etager. Det er en serie, hvor du følger Andy og Terry. De bor i den her træhule. Det er den vildeste træhule, fordi der er både en pool, der er et akvarium, der er et hej, sådan en pool med, bare med hajer, der er en pool til at svømme i, men der er også en med hajer, der er en flødebolle, kanon, robot, maskine, alt muligt tosset. I den her bog, der handler det om, de skriver selv bøger, og så lige pludselig så kommer de i tanke om, der er faktisk ikke ret mange dage, til vi skal aflevere vores næste bog, så vi skal i gang med at skrive den. Den ene skriver bøgerne, og den anden laver tegningerne. Og det gode ved de her bøger, altså bøl, det er, at der også er rigtig mange tegninger i de her bøger. Så selvom den ser tyk ud, så er der faktisk mange af siderne, hvor der ikke er så meget tekst på. Så man læser rigtig mange sider uden at gøre det. Og nogle gange kan en side også godt bare være, at der står, der var. Så er der bare ikke mere tekst på. Så det er sådan lidt en snydebog på den måde, som lidt ligesom vi kender fra sådan nogle som Wimpy Kid og Tom Gates. Men det her er i hvert fald også sådan en, hvor der grinte jeg også rigtig meget, da jeg læste den. Fordi der sker de tossede, allermest tossede ting, mens de prøver på at få skrevet den her bog færdig, som sjov nok minder utrolig meget om den bog, man selv sidder og læser. Men det er i hvert fald, det var den sidste bog, jeg vil anbefale om Andy og Terry i deres træhule på 13 etager. Så håber I læser nogle af dem.